aften. Så er klokken ved at have passeret i 1900. Vi er faktisk gået lidt over. Så jeg tror, vi har fået de sidste tilhører igennem adgangskontrol derude nu, så vi stille og roligt kan gå i gang. Programmet for i aften, det med, at der allerede har været inde på raketvinder.dk og se, hvad vi skal igennem. Vi starter med en hurtig, jeg ved ikke, om vi kan gøre det hurtigt, men i hvert fald en pep-talk fra Christian og Peter, som vil fortælle lidt om, hvad vi skal igennem i aften og lidt om målene og hvad vi nåede ved launch osv. Så vil Sonny berige os med lidt video fra opsendelsen. Og det er jeg sikker på, at det også bliver mægtigt spændende at se. Flemming vil gennemgå noget data fra, jeg gætter på, at det er immun. Det fik jeg ikke lige helt med, blandt andet, for jeg ved, han er også en række. Og Thomas Pedersen vil snakke lidt om frost data, så det skal nok også blive spændende. Sten vil gennemgå Fido-software, som vi har set masser af screenshots af. Nogle få har haft fornøjelsen af at se i simulationen ude i haven. Og ja, den var jo også i aktion her 3. juni. Afslutningsvis så vil Peter og Christian fortælle lidt om, sådan, hvad den nære fremtid og også den lidt længere fremtid byder på. Og så vil der ellers være generelt åben for spørgsmål og snak og kommentarer osv. Måden kommer til at køre på, det er, at når de enkelte indlægsholdere har gennemgået deres indlæg, så vil jeg gå rundt med mikrofonen blandt jer. Jeg håber, I har en masse spændende spørgsmål til dem. Vores medlemmer, som også ikke medlemmer, som desværre ikke har mulighed for at være her i aften, de har mulighed for at følge det her event live i aften over internettet. Der står et kamera dernede for en af gangen her. De vil også have mulighed for at byde ind med spørgsmål online. Og vi vil forsøge at fordele, hvad der kommer af spørgsmål fra nettet og fra jer osv. Og så også prøve at holde lidt disciplin, så vi når at være færdige til omkring kl. 21. Og så håber jeg ellers bare, at I vil nyde aften. Og ja, velkommen til. Tak, Jens. Og velkommen til alle sammen. Og jeg både i København og i Aarhus. Det er den vej. Og velkommen til både CSS, som selvfølgelig er her, og Spilforeningen, gamle og nye venner. Og i dag der skal vi jo begejstre os over forhåbentlig det, som vi har gjort, og nyde det, der er sket. Og som Jens siger, både til billeder og video, og så skal vi have nogle af dem, der rent faktisk har lidt forstand med videnskab, til at fortælle noget om, hvad er det egentlig, der foregår ude på vandet. Og prøve at se, om vi kan få draget nogle konklusioner, og hvis vi måske også kan få en dialog omkring det. Det kunne være, der nogle andre, der havde nogle andre konklusioner, som vores høje herrer ikke havde tænkt over. Så kunne det jo også være interessant, at vi tænkte på bordet. Den 3. juli var jo sådan en magisk dag, hvor det lykkedes for os at gå fra at være dem, der sådan snakker og bygger og tester og har skøre idéer til rent faktisk at få noget i luften. Og det har været fantastisk. Personligt, og jeg ved også for nok alle dig her i rummet, at der er sket et eller andet ind i os. Der er kommet et nyt drive, og nu begynder ting i virkeligheden at gå rigtig, rigtig stærkt. Og der er ikke rigtig noget, der kan holde os tilbage nu. Så det har været, 3. juni har været en fantastisk dag. Jeg har i hvert fald været højt på siden. Og det håber jeg også, at I har. Ellers så skal vi nok sørge for, at I bliver senere ind i hvert fald, hvis I ikke kommer her til. Så som Jens siger, så har vi det her program, Jens har ridset lige op. Lad os prøve at holde det som et formelt program til en lille time tid, så vi ikke går alt for nødt i at sidde med. Fordi der skulle også gerne være lidt snak bagefter, og måske gå lidt rundt og skrive og diskutere lidt mere i smågrupper. Fordi der er jo altså, udover Peter og mig, de folk fra CS, der kommer og siger her, så er der jo mange andre fra CS til stede også her, som også vil have samme ting. Og der er også mulighed for at gå hen og også lægge hovedet, og måske beslutte skrive til det, hvordan det er, og ja, jeg vil i hvert fald anbefale, at gå på den anden side, at jeg kigger på den pæne side, man kan se på den anden side af kampen. Så det er også interessant at kigge lidt på det eller andet. Så tror jeg, at jeg lige vil lade Madsen sige nogle ord.
Ja, jeg vil først og fremmest bare lige sige, at når nu vi har så mange fra CS herinde, så vil det være oplagt, at man ikke begrænser sine spørgsmål til Christian og jeg, men har dem til den ekspert, der nu fortæller om sit område. Fordi vi synes jo, det er jo enormt dejligt, at vi for gerne skulle have bredt lidt mere ud, end til bare lige Christian og mig. Min egen del af projektet hedder så at være motor. Jeg har mange andre hjerne i CS. Det er ikke gjort med bare at lave nogle raketmotor, der virker. Men jeg kan sige, for mig, der var den 3. juni den dag, hvor man oplevede, at en maskine, som vi har båret, som vi har støbt, som vi har slæbt, som vi har bakset med krammer og taljer og brækjern og skruetrækkere og hamre og skærebrænder, på en eller anden uforklarlig magisk måde pludselig selv. Og fløj. Den steg op i luften, og den forsvandt downrange, og det var enormt lykkeligt at se den gøre lige præcis det. Fordi det åbner for, at vi kan starte på at komme videre, vi kan få lov til, det er det jeg virkelig har, det er det jeg drives af, så kan jeg få lov til at bygge noget nyt jern og noget nyt aluminium og få en ny motor op for livet. Nu skal vi så i gang med at fortælle lidt om, hvordan det egentlig gik. Hvordan virkede den her raket egentlig, og hvad skete der? En af de ting, vi ved, det er, at motoren virker faktisk ikke så dårligt. Men der er andre ting, der ikke virker så helt optimalt. Og det har vi alt sammen undersøgt, og det kommer vi til, når vi har set filmen. Men først så tror jeg, vi skal starte med at se Sonnys film. Og der er en ting, jeg godt vil sige. Vi har i CS en gruppe mennesker, som brænder for at få evigt det her på billeder. Vi har sådan en fotodokumentation, så videodokumentationsgruppe. De mennesker har lavet et fantastisk stykke arbejde. Det vi ser i den her lille præsentation, som Sonny har lavet, det er en lille, bitte lille procentdel af de underlige billeder, som er blevet taget i forbindelse med den her opsendelse. Og glæd jer, nyd det. I fortjener en hånd, når vi har set det, men glæd jer nu at nyde de billeder, der er blevet taget. Tak skal I have. Thank you.
Thank you.
klar til det næste indlæg, om der er nogen, der eventuelt har nogle spørgsmål til videogruppen. Ja? Jeg har fået en video på det, som en fil eller et eller andet. Jeg lægger det helt klart på hjemmesiden der. Fils. Ja. Og der kendt var der også kameraer på raketten, der typer op og ned dansken. Jeg synes ikke, jeg har set billede på dem. Jeg kan også svare på spørgsmålet. De var radioforbundet til Nordøen, og under interferens fra TV2, som sendte den næste i samme frekvens, så lykkedes det faktisk at få ret mange billeder ud af de to kameraer, som sad på raketten. De billeder, vi har her, de billeder, der stammer fra vores GoPro-kamera i kapslen og forskellige steder på studiet. Ja, og med de ord, så vil jeg overlade ordet til Flemming Nygaard. Godaften. Jeg er del af guidance-teamet i CS. Vores opgave på IDX, det var navigation. Hold øje med, hvor hiben er henne, og hvordan den opfører sig. Og rapportere de data, dels til Mission Control i real time, hvor vores Flight Dynamics Officer Sten, han holder øje med dem og bruger dem som beslutningsstøtte der. Og dels har vi selvfølgelig gemt data for at kunne lære mest muligt om vores flyvning. Den navigation, som vi sikkert er vant til at anvende mest de fleste af os, det er GPS. Og vi håber, at det er godt at sætte en GPS på HEAT. Det virker, hvis den har udsyn til mindst 4 satellitter, og det kan være lidt mere tricky i raketten end i bilen, fordi raketten kan bevæge sig lidt mere frit. Og så er det sådan, at der findes en begrænsning på kommercielle GPS'er, at de må ikke afgive data, hvis de bevæger sig med mere end 514 meter i sekundet og er mere end 18 km oppe. Og det må de ikke af hensyn til, at der er nogen, der har nogle hensigter, som ligner vores lidt, men så alligevel slet ikke. Og nu fik jeg slukket mig selv. Nej, der var jeg. Og de må ikke kunne bruge. Så findes der et alternativ, som hedder et inertiale navigationssystem, INS. Det består af, at man har tre gyroer og tre accelerometre, og så ved hjælp af dem, så beregner man løbende, hvor man er. Og det gode ved det er, at det ikke afhænger af nogle eksterne sensorer. Det kan køre, hvis bare der er strøm, og så undgår man de her begrænsninger, og så i stedet for, så får man selvfølgelig nogle begrænsninger, som er givet af målområdet på de gyroer og accelerometre, man har. Der er et par andre forskelle på de to systemer, som er meget relevante for os. En GPS fortæller kun, hvor man er henne, men et inertiale navigationssystem kan også fortælle, hvordan man vender. De kan også afgive data med en meget høj tidsopløsning, og det er ikke så vigtigt for IDX, men det bliver vigtigt i fremtiden, hvis vi vil styre raketten, så er det dårligt at have en forsinkelse mellem de styrebevægelser, man laver, og så måling af deres effekt. Vi kender nogenlunde nøjagtigheden for GPS, den er udmærket, og ulempen ved inertiale navigation er, at det er meget præcist lige i starten, men så bliver fejlen, unøjagtigheden, den bliver større og større på positionen. I praksis så kan vi bruge det et minuts tid, det vil sige, det er nok til, at vi kan bruge det til at holde øje med vores raket, imens motoren er tændt, og det er også der er nogle relevante beslutninger at træffe. Så man kan godt kombinere de to systemer, men hvis man skal starte et sted, og det skal man, så skal man starte herovre, så det har vi gjort, og det ser sådan her ud. Det her det er Typos onboard computer, Typo Brass onboard computer, som har leveret navigationsdata. Det her det er den, der fløj, og kom og kig på den bagefter. Oppe i det fjerneste hjørne, der sidder vores gyroaccelerometer, en såkaldt IMU, som Analog Devices Venlis har sponsoreret os. resten af printet er en meget simpel computer. Der er mange, der har spurgt, om den kører Linux. Det gør den ikke. Den kører simpelthen slet ikke et operativsystem. Den har heller ikke nogen harddisk. Den klarer sig med 20 kilobyte RAM. Og det, den gør i al sin enkelhed, det er, at den i en uendelig lykke aflæser data fra IMU'en og fra en del andre sensorer, regner ud, hvor den er henne, baseret på, hvad gyroaccelerometer viser, og hvor den var lige før.
lagre data på det der compact flashkort, som er så gammelt, som man ikke engang kan få et, der er så lille længere. Og så sender den data ned til Sten, som kommer og fortæller lidt senere om, hvad han gør. Og så er den ikke vandtæt nok. Det er egentlig ikke, fordi jeg ikke havde forsøgt, hvad der er. Fineste byggesilikone fra Silvan her bag på stikkene og rundt i kanterne. Og så er den skruet fast i alle fire hjørner, og det betyder, at hvis den plade, den sidder på, den bliver pladet, så bliver den åbnet op i hjørnet. Og da jeg åbnede den og tog den ud af Tycho Brahe, der var der cirka en teskefuld Bornholmsk havvand i den. Så nu har jeg parret med, at den faktisk kan måle, hvordan vi vender, og så vil jeg da gerne lige vise, hvordan det så ud, hvis man stod næse til næse med astronauten ved Liftorf. Der starter vi, og i løbet af ganske kort tid, så ligger vi os ned og flyver i en vinkel på kun ca. 35 grader over horisonten. I kan se, at accelerationen den varierer, som motoren oscillerer herude. Og der beslutter Christian von Bengtson at slukke motoren, så det der det er fri svævning, og nu kan I så se, nu bremser vi en lille smule, det er på grund af vindmodstand, men vi fortsætter opad, og så topper vi lige derover 2000 meter, og roterer stille og roligt. Her kommer separationen med boosteren. Der vil vi nok have mistet et GPS-signal. Og indtil sparkporten af hovedskærmen, der kommer der. Og så indfinder den sig ellers, den der krog peger samme vej som astronautens næse. Så nu roterer han stille og roligt ned. Det er det sted på videoen, hvor I kan se to sammenfiltrede hovedfaldskærme. Accelerationen vender rigtigt nu igen, fordi at han er i gang med en opbremsning, og astronauten har fødderne nedad mest derinde. Ikke? Så snurrer rundt stille og roligt der på vej ned. Det kunne jo have gået værre, det der cirka 50 meter i sekundet, det er meget bedre end fritfald. Så nærmere hævet sig. Plask, hovedet nedad, lungen ryger af, og der ligger den og gynger i bøllerne. Sådan så det er ud. Altså, en fuldtanket Heat vejer sjovt nok cirka det samme som en fuldtanket Lamborghini. Mange, som I mange af jer ved, så går vores motor ikke helt så jævn som deres. Til gengæld, så accelererer den fra 0 til 1000 på 13,27. Helt bad. Det var det, vi gjorde på turen, og det var en dag, trods alt, pænt meget op ad bakke. Forestillingen begynder nu. Næsterne vil lettere fælles gå til indgangen, som findes til næsten. Følg de gule prikker. Så vi er på en gang. Vi igen her a few minutes. Please go to the entrance location in the exhibition hall on your left. Det her plot, det er isometrisk. Der er samme skala på x- og y-akse. Så her kan I se, hvor langt vi er kommet vandret væk fra lorentzpositionen, og her kan I se, hvor højt vi er oppe, og vinklen den passer så. Der er sekund per prik, og motoren bliver slukket der ved 15,2. Der kommer meget mere motorsnak senere med Thomas Petersen, men jeg skal i stedet fortælle om det, som vi selvfølgelig har beskæftiget os meget med, det er, hvorfor drejer vores raket på den her måde, når vi gerne vil flyve opad. Og en ting, som jeg faktisk personligt undrede mig lige så meget over i starten, det var, hvis vi har en skævhed, der gør, at den gerne flyver med sådan en brumningsradio, så hvorfor holder den så op med det igen og flyver lige? Og her kommer data ind i billedet. Hvis nu vi ser på den der vinkel, at den falder nedad, og vi så plotter vinkelhastigheden, altså den hastighed, den roterer med. Christian, har du en model med? Nej. Ja, tak skal du have. Den graf der, den viser vinkelhastigheden, altså den hastighed, som hele roterer ned mod horisonten med. Og der tænder vi, og så er der selvfølgelig nogle vibrationer på vej op ad rampen, hvor den kun kan flyve lige, og så snart den kommer fri, så giver den sig til at pisse nedad. Og hældningen af den der, det er så vinkelaccelerationen, og den kan vi bruge til at finde ud af, hvor stort et drejningsmoment,
som det egentlig er, der drejer heat nedad, og det kan vi bruge til at lede efter gode forklaringer på, hvorfor det sker. Heats inertimoment om på den lange leder, om den akse der, det er ofte sagt 12.000 km kvadratmeter. Og det betyder, at hvis man kan dreje sådan en med en vinkelacceleration på en halv radian per sekund i anden, så er der et eller andet, der drejer midt på heat med 5.900 Nm. Alene for at dreje den rundt, uden at tage højde for, at den også er selvoprettende. Så vi er på udkig efter noget, der kan gøre det. Og så kan vi tage listen af normale årsager til, at parketter flyver skævt. Det kunne fx være vind, men ikke i vores tilfælde, fordi det blæste under 1 meter i sekundet. Man kan se på billeder, der er taget kort før launch, at vores Bornholmer-flag på MLP, det hænger slap ned. Det er bestemt ikke vinden. Det kunne være noget med geometri, der var skævt. Der kunne være lidt skæve finder, eller hele heat kunne være en lille smule skæv. Men den køber vi ikke, for det vil normalt give en fejl, som stiger med hastigheden. Fordi jo hurtigere man flyver, jo voldsommere bliver de der aerodynamiske påvirkninger. Så det er bestemt ikke noget, der vil give et voldsomt drej på heat med lav hastighed, som så bliver bedre senere. Så er der... Så kan man spørge, er heat i det hele taget stabil? En raket skal virke ligesom en dartpil og være tung i forenden og have finderne og vindmodstanden bagpå, så er den selvoprettende. Hvis I kaster en dartpil baglæns opad, så vender den sig om og flyver med spidsen forrest. Det ser vi ikke nogen tegn på i data, og selv hvis den bare er ustabil, så forklarer det ikke, hvor de 5.900 Nm kom fra. Så er der mange spekulationer om launchrampens vinkel ved affyring, eller om den er i bevægelse ved affyring, og om det kan give heat en skæv bane. Det kan det naturligvis godt en lille smule, men den stod kun cirka 2 grader skævt, da vi skød, og så bevægede den bevægelse, den var i, den var faktisk i en forkert retning i forhold til den vej, heat væltede. Det er alt for lidt til, at vi efter 2-3 sekunder kan være så langt nede i vinkel. Hvis vi skyder 2 grader skævt, så er det kun tyngdekraften, der kan fortsætte rotationen derfra, og det vil den ikke gøre med så høj hastighed. Så kunne det jo være, at tyngdepunktet faktisk ikke bare midt i heat, sådan så den har en naturlig tendens til bare at vælge til den ene side, når man skubber den på bunden. Boosteren er meget rotationssymmetrisk, men i Tycho Brahe, der sidder astronauten faktisk skævt, han har ryggen tættere på væggen end maven. Men den fejler ikke til den rigtige side, fordi det ville have smidt heat ud over stævnen på MLP, og den røg i forhold til MLP's kurs 135 grader, altså i den her retning set fra astronauten, som kigger bagud på MLP. Så hvad er det så? Det kan kun være frosten 58 kN, som skyder ca. 10 cm forbi tyngdepunktet længere op i raketten. Det er ikke egentlig ret meget, når man tænker på tyngdepunktet, det sidder 3,5 meter foran dysen. Så hvis bare frost er 1,7 grader skæv, så har vi en forklaring på 5.900 Nm. Og det er det. Og det der er cirka til den rigtige side, hvis man ser godt efter, så kan man se 2 små øjer på Tycho Brahe, og de peger samme vej som astronautens næse, kan I det er cirka den rigtige retning med forbehold for, at det selvfølgelig er umuligt at se, om flammen den bøjer lidt ud eller ind i billedet her. Så det var det, der skete. Men hvorfor holdt det op igen? Jo, hvis man skubber skævt på bunden af en raket, så roterer raketten mere end dens bane. Så man kan skelne mellem, hvilken vej peger raketten og hvilken vej flyver raketten, så den flyver mere opad, end den peger, det vil sige, at den kommer til at bevæge sig sådan her. Og i starten, så sker der ikke så meget med det, fordi ved lav hastighed, der er den ikke særlig selvoprettende. Men efterhånden, som hastigheden tager til, så vil finderne rette den op, så kommer der større kraft på finderne. Så når hastigheden er høj nok, så begynder den røde kurve, som er rakettens hældning, at mase sig ind mod den blå, som er banens hældning. Nu har jeg taget en grøn kurve med her, som er Vibles data i forhold til vores egen, som vi har målt onboard. Vibles er en dobbleradar op på stævnen af Hjortø, som vi så i Sonys video tidligere. Og I har givet os vores data, som I kan sammenligne, og som I kan se her, så har vi en fin overensstemmelse. Så heat kommer altså op på den her måde, og vinden begynder at rette den ind mod dens bane.
Og så kommer der en lille svingning her, og det er sådan set ikke fordi den er ustabil, det er bare fordi selve den der opretning, den er, det er en meget dårlig dæmpet proces. Igen, hvis I tager en dartpil og slipper den sådan her nedad, så vil den først rette op, men når den er nået til at rette op, så har den ligesom opbygget et inertimoment, et impulsmoment. Og så drejer den over på den forkerte side, og så kommer den tilbage igen, og det gør helt også. Man kan se, den stabiliserer herude, man kan også se, den stabiliserer et andet sted end kurverne. Så den stabiliserer ligesom et sted, hvor den flyver lidt skævt på sin egen retning, samtidig med at den har skævt først, og så går de to ting lige op. Og hvad sker der så her senere? Jo, der har den drejet en halv omgang, så der er det først den skævt til den anden side. Vi kan se på vores rotationsrate, at vi drejer ca. 30 gange i sekundet, så på 6 sekunder herfra, og her til, der har vi drejet en halv omgang, og så en halv mere herhen til, og en halv hertil, og hertil. Og det der, det er den tumling, der er ved situationen, hvor Tycho Brahes vinkel, den bevæger sig meget, men banen selvfølgelig fortsætter i nogenlunde samme retning. Er det ikke nedslaget i vand? Nej. Rotationen er ved 15 sekunder? Det der skete med 15,2, det var MECO, altså motoren bliver sluppet. Det medfører ikke nogen særlig tumling, det medfører, at vi går fra en acceleration til en opbremsning. Så er det faktisk en meget rolig tur ind til separationen, og vi rammer først vandet ved omkring 84 sekunder. Hvad gør man så? Altså, vi kan nok ikke bygge raketter, som er så lige, så vi ikke kan få den slags problem der. Vi kan heller ikke lade raketten rotere helt vildt meget. Det hjælper faktisk for at rotere, fordi hvis frosten nu er skæv, og man så roterer nok, så kommer man til at flyve i sådan en proptrækkerbane, i stedet for bare at flyve til den ene side. Men så skal rotere meget, og vi skal gøre det tidligt. Det kan astronauten ikke tåle. Så skal vi lære at styre. Og så er det jo sådan, at vi i CS har fornøjelsen af nogle gange at kunne tage noget teknologi, som er udviklet med en mere dyster hensigt, og så se, om man også kan bruge det noget sjovt. Og der findes sådan grundlæggende to måder, vi kan give os til at styre på. Det ene, det er canards, som er styrevinger, ligesom dem her, som kan rotere og bruges til at styre med. Og den anden, det er stråleror, som er samme princip, men hvor rorene i stedet for sidder i udstødningsflammen fra raketten. Det har hver deres fordele og ulemper, og vi er ikke sådan fuldstændig afklaret med det endnu. Problemet med det her, det er, at man kan ikke teste nede på jorden på nogen måde, hvor godt det styrer. Man bliver nødt til at flyve, og styrekræfterne fra sådan nogle roer, der, de afhænger af noget aerodynamik, som bliver ret kompliceret, især når vi flyver gennem lydmuren og kommer ud supersonisk på den anden side også. Det vil sige, så skal man sende en raket afsted med et styresystem, der er baseret på en stor mængde matematik, som man først kan teste der. Det gode ved den her løsning, det er, at sådan et der kan man jo sætte på en motor i en statisk test, og så kan man måle kræfterne på det. Og så vil de være nogenlunde de samme, når vi flyver, fordi den der flamme, den er supersonisk i forvejen lige fra starten. Nu er det ikke meget, der er mekanisk begavet, men der er nogen, der skal bygge de her roer, og der kommer det selvfølgelig i betragtning, at det er nemmere at lave roer, der virker i luft, end roer, der virker i ild. Specielt supersonisk ild. Der er 3.000 kelvin i brandkammeret cirka. Det bliver lidt koldere, før det kommer ud af lyset, men alligevel. Der er også en fundamental kraft, forskel på den måde, man kan styre med de der to systemer, fordi nu fortalte jeg tidligere, at heat er ikke særlig selvopretende, når den flyver langsomt. Og af samme grund, så kan sådan noget af det ikke styre særlig meget, når den flyver langsomt. Så hvis vi havde haft sådan et system her på heat, så ville den have slået et ordentligt slag alligevel, og så efterhånden, som vi fik fart på, så kunne vi begynde at flyve tilbage, hvor vi kom fra. Det er selvfølgelig ikke umuligt, men det er da en ulempe, vel at mærke, hvis man har skæv først. Hvis man derimod er ude i et problem, der hedder, at den der fjenden er lidt skæv, så får man en påvirkning, der bliver større og større med hastigheden. Og så er det perfekt at have en styrekraft, der bliver større og større med hastigheden, og som til og med virker efter motoren er blevet slukket. Hvis man har skæv først, så er det smart at have en styrekraft, som følger først. Kæmpe store lige i starten. Og så følger den simpelthen kurven hele vejen. Så skal roret, hvis man har en 1,7 grader skæv først, principielt bare stå i en eller anden stilling, der kan korrigere det. Begge dele her kan styre raketten op og ned i pitch og til siden. Hvis man nu har en raket, der roterer, så er det smart at få den til at holde op med at gøre det alt for meget. Det er enormt svært at styre en lille smule mod nord, hvis man skal det der, og raketten den samtidig roterer hurtigt. Men så skal man hele tiden ændre den styrebevægelse, så den passer.
Så man vil ikke rulle alt for meget rundt om, sprueaksen. Det er lidt svært at stoppe med sådan nogle der, fordi de sidder jo tæt på den akse, så de har ikke en særlig lang momentarm. Det er endnu sværere med det her, som sidder enormt tæt på den akse, og stort set ingen momentarm har. Og så er det godt, at vores roll-arms, som sad på enden af vores finner, virkede rigtig godt i vores flyvning, fordi uanset hvilken af de her løsninger vi vender, vælger, så kommer vi til at sætte dem på og sørge for at holde roll ned på en frekvens, hvor at, vi kan nøjes med at koncentrere os om at styre til siden. Selve den reguleringsteknik, der skal laves, kan være enkelt. Vi skal jo ikke lave et missil, der kan styre aggressivt i forhold til sine egenskaber. Vi skal lave et svævesystem, der stille og roligt kan flyve tilbage, hvor det skulle være. Og den onboard computer, der sørger for navigationen, den kan cirka ved en fordobling af det load, den har i forvejen, beregningsmæssigt, klare reguleringen samtidig. Og det vil vi nok vælge at gøre, fordi det giver en kortest mulig signalvej hardware-mæssigt. Navigationssystemet sidder lige på den samme mikrocontroller, som styrer styrefladerne. Det var alt herfra. Har I nogle spørgsmål? Tak. Tid. Jeg kunne bare godt tænke mig, det er jo meget fint, hvad alle figurer dækker i nogle tal, som er tæt på fædre og hyggelejre. Det kunne være rigtigt. Ja. Det vil vi gerne. Altså, min holdning til det er, at nu hvor vi kan sige, at vi har haft en lille premiere på vores flyvedata, så vil vi gerne opleve dem noget bedre. Hvad er det for nogle tal, du interesserer dig for? Jamen, jeg tænker bare, at det er for at gå, så bare få en ordentlig tekstfil med... Nå, på den måde tal. Tal, som er ja. Jamen, du skal være velkommen. Der er nogle faldgrupper. Jeg har brugt lang tid. Der er nogle faldgrupper i det, fordi at nogle gange, hvis du plotter det ene versus det andet, så er det nødvendigt at vide, hvad det er for nogle typer usikkerheder, de størrelser er behæftet med til at begynde med for at kunne vide, om man får noget meningsfuldt ud af det. Men det skader ikke op på. Hvilke typer materialer kan bruges til de der fingre, der skal sidde inde i hjulet? Det er ikke mit område. Der er måske tre muligheder. Det mest sandsynlige valg, det er grafit. Det er det samme, som vi laver lysmænd. Hvem var det, der spurgte? Det er mig. Okay. Det mest sandsynlige valg, det er altså grafit, for man sammen laver vores lyshøj. Det får også forskellige identiteter med forskellige styrker og med forskellige priser. Raketmotorgrafit, det kan være så tæt, så det føles som et stykke metal, man får det fra. Men man kan også få grafit, som er billigt og som bliver brugt f.eks. til en trådelagt, altså være det deres smelter. Det er meget løst at række sig stykker med fingre. Så det er et spørgsmål, hvad for en kvalitet, der skal til for at lave den sprog. En anden mulighed, som er den, jeg vil vælge, hvis jeg kunne, det er et materiale, som hedder carbon carbon. Det er principielt kulfibrameret grafit. Hvis man bruger det, så er den eneste kilde, vi kan forestille os, det er bremseskiver fra trafikfly. Nu har jeg startet med her, altså nogle bremseskiver. Og carbon carbon er et fantastisk materiale. Det er som spidsen af rumfærgens struktur af flyvelag. Så det er altså også muligt. Det er sådan, at vi har kun de skiver, vi har, men de ligger skarpt, og de er ret små stykker. Det er svært at lave med carbon carbon, fordi materialet er uopnåeligt. Og så er der altså den sidste mulighed, som ville være en option, hvis vi kører med en væskemotor, men som nok ikke er en hovedmotor. Og det er at lave en finde af et metallisk materiale, og så aktivt køle den med gennemstrømmen med noget. Kan I bedre høre mig nu? Okay. Jeg håber, I kan høre mig før. Tak skal jeg. Der er nogle designmæssige ting i det. Man gør det, at man laver en finde, som jo skal tåle temperaturen. Men man vil godt have, at den varme ikke strømmer over i servoen. Fordi man kan ikke få servoer, der virker på 3000 grader. Det er praktisk, og jeg ved ikke, om vi kunne få et slide, og vi kan se Scott B's baglæn her. Men det, man i praksis gør, det er, at man laver altså en finde, der er formet, så der er en tynd finger, der går ind i flammen, og så har man en klump grafitside, som en heatsink, som en varmekapacitet. Og så vandrer der altså varme, mens motoren kører fra den lille finger der, og stikker ind i ilden, og så ud i klodsen, som skal optage varmen. Og hvis ikke det kører længere end en vis tid, så opnår man altså, at det ikke går galt.
Jeg har set nogle billeder fra imamernes skotskudvikling, hvor de to finder er brændt af. Og der er sket det her bolde, der holder dem fast inden for fisk, de spænder. Så det er altså ikke, det er ikke simpelt at lave de her finder. Og det der er planen helt konkret nu, det er, at når vi begynder at køre test igen med vores fuldskala i testpunkter, som jeg finder lidt om senere af, så kommer der sådan en finde der i, og så prøver vi at se, om vi kan holde. Vi kører med relativt lave tryk, vi kører med nogle finde. Det burde kunne lade sig gøre med de muligheder, vi har til sådan et system, som vi gør. Og det er klart, at vi får rigtig over Canards, fordi det gør, at vi har styringen med det samme. Vi kunne i princippet klare os uden styreskinnet. Den kan jo sådan set køre op i 20 meters højde, hvis vi skruer den først, og så står den bare der. Det må ikke være, hvis man bliver højt. Det er det, der er muligheden med det system. Okay. Er der et lille afslutningsspørgsmål? Ganske kort. Har I overvejet en styrbar dyse? Ja, det er så samme afdeling. Ja, her i TVC-afdelingen, Trust Vector Control. En gimbaldyse er en meget lækker løsning. Bortset fra, at den kan ikke generere noget som helst rullemoment. Hvis vi skal gimbe dysen, så har vi jo kun én, og vi kan ikke dreje det på en måde, så vi får rullet. Så derfor, hvis vi brugte en gimbaldyse, så ville vi skulle have et andet system til at håndtere rullet. Det kunne så være den nævnte Rorun, som der jo ikke engang nævnt, hvad I er for en gimbaldyse. Men det er altså de små svinge, man kan se i timerne på strækmerne, som det der også, og nogen har bemærket, hang bag på vores raket og sagde, kæmpe piv i vinden. Ja, og så kan jeg forstå, at vi har en blogger, der har et spørgsmål. Ja, vi har et spørgsmål fra blogger, det er, om den eksisterende INS også kan bruges til styring, altså om kapaciteten er god nok. Jeg ved ikke, om vi fik svaret på det, men vi vil gerne have det igen. Og nu er ikke, jeg kan høre, hvad jeg siger, altså ikke. Det kan den godt. Den har det her nøjagtighedsproblem, som jeg omtalte tidligere. Men det gør ikke så meget, fordi det eneste, vi i virkeligheden skal, som er vigtigt, det er, at vi skal blive ind på det her skydeområde. Og hvis vi bare vil teste, om vi kan styre, så kan vi se på data bagefter, om den selv troede, at den fløj det rigtige sted. Hvis den så i virkeligheden er fløjet 500 eller 1000 meter forkert, så gør det ikke noget, fordi så ved vi, at det var bare fordi navigationen ikke var nøjagtig noget. Ja. Er der flere spørgsmål? Så synes jeg, vi skal sige tak til Fanny Nybo for... Og ved liftoff, der lastede 305 kilo gummi og 535 kilo flydende ilt. Og vi nåede så ikke at brænde helt af, eftersom vi slukkede motoren en del tør tid. Et billede fra en statisk test i maj 2010. Og der har jeg en par graf og far, hvordan den opfører sig både under testen, men også under flyvningen. Som vi nok ved, så oscillerer motoren en hel del, hvis I har set videoen fra testen eller rettetesten. Fordi jeg kunne høre, at den også leder ret kraftigt. Vi har det kammertrykket som funktion af tid, og vi har et middeltryk her, hvis der har den på omkring 15 bar, og I kan se, at oscillationsamplitude er cirka samme størrelseorden som middeltrykket sådan set er. Vi havde sådan set gjort et par ting ved motoren for at forsøge at dæmpe den her oscillation. Men som I kan se på trykkurven fra flight, så har det ikke ændret sig betydeligt. At vi kottede motoren efter 15 sekunder, som vi også lukkede en statisk test for et år siden, det er så et tilfælde. Men de to kurver minder meget om hinanden. I kan se, lige til at starte med, der har vi lidt mindre observationer. Og det er muligvis, fordi vi havde et lidt større trykfald. Vi havde et lidt større flyvetryk i lofttanken ved flight. Men stadigvæk så har vi de her oscillationer, og dem vil vi selvfølgelig meget gerne af med. Og noget man kan kigge på, det er frekvensspektrene fra de her motorer. Og så nu er de her legends måske så små, så I kan læse den. Men ud af x-aksen på begge grafer, vi har en fra statisk test og en fra flight. Ud af x-aksen har vi frekvensen 0-40 Hz. Og tiden op ad y-aksen minus 2 sekunder til plus 19 sekunder. Og det vigtigste på figurerne her, det er jo så, eller det man i hvert fald
tydeligt observerer, det er, at den her oscillation, der ligger omkring 8-9 Hz, som er den dominerende oscillation, så er der nogle overtoner. Specielt på den statiske test er der nogle ret kraftige overtoner, og på flight er overtonerne måske en lille smule mindre, men ikke væsentligt. Så motoren opførte sig stort set identisk med, hvordan den opførte sig ved testen, da vi sendte den op her. Og har vi så de målte tryk fra motoren. Den blå er fra flight, og den røde er fra statisk test. De to hernede er gammeltrykkene, og de to heroppe det er fødetrykket i lokstanken. Og som I kan se, ved flight startede vi med et lidt højere fødetryk i lokstanken, 25 bar under testen. Startede vi med 21 bar. Og det var til dels for at forsøge at dæmme op for de her oscillationer. Vi kørte med lidt større fødetryk. Det virkede så ikke helt så godt efter hensigten. Men I kan se, at vi starter ud med et tryk, brandkammertryk omkring 15 bar, og med den størrelse, som dysen har, så ender det så op med et tilværende thrust på omkring 60 kN. Og I kan se, at massefløvene af LOX og KUR, i hvert fald til at starte med, omkring 33 kg og 14 kg per sekund. Og ved den statiske test, også her på flight, havde vi formentlig, eller ved den statiske test, i hvert fald en total impuls på 530.000 newtonsekunder. Og når man så dividerer med mængden af brændstof i brændt af, så kommer det ud til, at vi har en specifik impuls på 140 sekunder. Og en specifik impuls, det er sådan en karakteristika for, hvor godt motoren brænder, og hvor meget den yder. Og 140 sekunder er ikke synderligt højt, men det er også til dels, fordi vi kører med et lavt kammeraftryk, så vi har en let raket. Og det er en afvejning, man laver. Vi kunne sagtens på den specifikke impuls væsentligt højere op, så skulle raketten bare være væsentligt tungere. Det er for eksempel det NASA gør. De kører boosterne på rumfærden kører 70 bar i stedet for, og så har de langt på ISP. Og accelerationen. Som jeg sagde, så bygger motoren 60 kN til at starte med. Det er så accelerationen for hele turen her. På næste slide har jeg et close-up af den interessante del af motoren rent faktisk brænder. Det her er omkring 32 sekunder. Det er da de to dele separerer og faldskærmen kommer ud. Og I kan se, at den stakkels lukker ombord har været udsat for en forholdsvis stor acceleration. Op til, jeg tror det er 15 G peak omkring separationen. Og hvad vi så? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er de forskellige, det er triakselerometer, så der er tre aksler, og så er der en sum. Og summen er så den, hvad er det, syreindfarve her og sådan noget. Det er vist nok på næste slide. Men ved splashdown i hvert fald, der trækker vi omkring 26 g. Nej, 28 g. På en af akserne over syreakselerometeret. Så det kan jeg faktisk godt være, at det er mere. Okay, der var farverne på aktierne. Det er så på selve thrustfasen, i hvert fald de første 15 sekunder. Og I kan se, til at starte med, er vi oppe på omkring 43 meter i sekundet. Altså 4G ved liftoff, som på BLT her. Og som jeg sagde før, ved separation trækker vi omkring 15G og ved splashdown. Ja, det er 28,7, tror jeg. Og så har vi også en hastighedskurve. Og hvis vi kigger på kompensanterne, så kan I se, at Z-kompensanten, den røde her, den bliver ret hurtigt overskygget af X-kompensanterne, de bliver kommet til at blive så meget vandret. Ved Mikro, efter 15 sekunder, har vi en tophastighed på 300 meter i sekundet, Vibers Doppler-radar siger 294 meter i sekundet, så var også egen onboard computer er meget godt enig med Vibers udstyr. 300 meter i sekundet, det svarer sig til Mach 0,9, så vi har stadig til gode at nå lydens hastighed. Så det må komme næste gang. Ved separationen, som ligger her omkring 32 sekunder, der flyver vi stadigvæk omkring 220 meter i sekundet, tæt på 800 km i timen, og det er så derfor, at faldskærmen slår i stykker. Og nogle af de 8 mm
stålvejene holder faldskærmene. Nogle af dem bliver også smadret over de her 8 mm stålvejer. Under separationsfasen, der, som jeg også så på Flemings lille video, der tumler rumskibet ret voldsomt. Man kan også se på accelerationskurven før, at der er ret høj acceleration. Og det gør, at fejlen på immun ombord, den vokser lidt deromkring. Og det gør så, at der er ret stor usikkerhed på de sidste målte data her. Hvis man kigger på hastigheden, ja, der ligger vi jo sådan set i vandet, men vi har stadigvæk en vandret hastighed på 44 meter i sekundet. Så meget strøm var der ikke den dag, så... Så det er selvfølgelig ikke helt korrekt. I kan se, at sæthastigheden her, den går næsten i nul, men ikke helt. Så efter separationen har vi en del usikkerhed på tallene, og derfor kender vi heller ikke helt hastigheden, som vi lander med, men det er muligvis nok så godt over 50 meter i sekundet. Det kan vi også bestemme ud fra på videoen, hvor lang tid den jo er om at falde ned. Vi når ved Mikko er vi i 411 meters højde. På det tidspunkt har Vibe stadigvæk data, og de siger 444. Der skete jo det med Vibe Doppler-radar, at i og med at heat fløj henover i Årløb, så går Vibe Doppler-radar, den går op i 90 grader, så kan den ikke blive med længere. Den ikke svinger over. Så Vibe de mister sådan set tracking ved omkring 19 sekunder. Men op til Mikko, der er vi godt enige i hvert fald, den vejen. Apogee omkring 2021 meter. Separation kort efter 1883 meters højde. Og så lander vi så i 130 meters højde. Det er så igen det usikkerhed på dataene efter sådan tiden er gået. Og her er et af de sidste billeder, umiddelbart før jeg faktisk har slukket nogle tomme. Vi nåede omkring 2000 meters højde. Og hvor langt nåede vi så sådan downrange? Der er igen, at på det sidste stykke her, der har vi en ret stor usikkerhed. Så altså, hvis man kigger på dataen, så siger de 8,7 km. Men det er næppe realistisk, at vi nåede så langt væk. Vi har nogle GPS-punkter i stedet for, som siger omkring 7 km. Men i hvert fald op til separationen har vi ved Mikum 2200 meter, Apogee 5 km, og separationen ligger 6 km downrange fra Sputnik. Og et billede fra Recovery ved Rødrib. Det må være den fald, der har fundet der. Jeg tror sådan set, det var ordene for mig omkring, hvordan fløjt, hvor hurtigt, hvor højt osv., og hvordan motoren performede. Ja, jeg skal høre, om vi har et par hurtige spørgsmål. Når vi nu ikke gennembrød lydmuren, det er gule drøn, vi hører, formodet det så være LOX-tanken, der eksploderer. Hvad er det sag? Det er godt spørgsmål, Flemming. Nu hørte du det selv, jo. Ja. det ved vi faktisk ikke helt. Vi er sådan lidt gået på jagt efter det i nogle lydfiler, så jeg tror, det er ufedt at have optaget den. Men vi ved faktisk ikke i øjeblikket, hvad det der drøn var. Det kunne være. Da motoren landede. Du så selv skyen, den var stor. Så det har givet drøm. Det var muligt der. Ja, og for bloggen. Der er et spørgsmål om, hvor store G-kræfter, som ENS'en kan måle. Det er et godt spørgsmål, Flemming. Jeg kan ikke få mikrofonen. Det er noget bedst i lønnsklæder. Den kan måle plus minus 18 g i sine tre akser, men fordi nedslaget det var en vektorsum af de tre målinger, så er det kun en af akserne, der er overstyret, selvom vi måler 28. Vil der blive bedre måledata, hvis raketten den har en mere stabil bane næste gang? Altså, jeg skriver, at der er stor usikkerhed efter et stykke tid. Ja, altså som Flemming sagde, så
vejen, den stiger med tiden i tredje. Det afhænger af, hvor dyr en dyrearterometer du køber. Men i mest stabil bane vil også, altså jo mindre de målte værdier er, desto langsommere stiger fejlen. Fejlen stiger hurtigt, hvis du har store tal. Så med en mere stabil bane, så bliver fejlen også mindre. Er det rigtigt, Jan? Nu kan man jo se, at tyrker begynder at tumle helt vildt efter separationen. Det er der ikke nogen af de foreslåede styresystemer, der vil gøre noget ved. Hvad vil I gøre der? Ja, vi skal først og fremmest have nogle faldskærme, der kommer ud. Det er jo først senere, Christian. Det er lige i skuddet, jeg mener. I skuddet? Ja, lige da de skyder fra hinanden, det er jo der, de begynder at tumle helt vildt. Og separation, ja, det der vil ske senere hen, det er, at vi skal jo separere i en langt større højde. Motoren skal jo med aktiv styring jo køre stabilt hele vejen op, hvor vi jo rent faktisk ikke har nogen atmosfære, eller i hvert fald er tæt på ikke at have mere tilbage. Det som der har været udviklet på det sidste år, og ligger lidt stille løbet af foråret, men vi tager videre på nu, det er jo det der med RCS-systemet i rumskibet. Reaktionskontrolsystemet, som med sine 8 lyser kan styre rumskibet i 3 akser. Og det betyder, at du for det første vil prøve at have et separationssystem, som måske er knap så voldsomt som det, vi har. Vi skød jo en dynamitstang af, og dermed så smadrede vi også både bundskibet og ovenskibet og alt muligt andet. Men det var fordi, vi ville have en separation og have det til at fungere. Vi arbejder med et separationssystem, som er meget mere elendigt, sådan så at du selvfølgelig får en separation, der ikke medfører, at tingene bliver skudt fra hinanden med voldsom kraft. Det er én ting. Men udover det, så kan du aldrig få en separation, hvor du ikke vil få en påvirkning, der på en eller anden måde kan godt give dig en tumling i en eller anden retning, som du ikke ønsker. Og det her er, så RCS-systemet kommer ind og stabiliserer det. Og det er så igen INS-systemet, altså den IMU, Flemming har i sin computer, der vil guide RCS-systemet. Den vil både guide aktiv styring, den vil guide RCS-systemet, den vil guide sten i Mission Control om, hvor vores potentielle tidspunkt er. Så denne her INS er kernen i hjertet i selve raketten. Men den her flyvning var det jo ønsket at tumle. Det var lavet nede og gerne ville bremsen så meget som muligt. Ja, og så får jeg ud, at vi har et spørgsmål fra bloggen. Ja, to spørgsmål. Det ene det er, bliver der lavet et forsøg på at modellere dynamikken bag motorstationerne? Det var et spørgsmål, og det andet det er, hvis det lykkes at skyde til 100 km, er der ikke en betydelig risiko for at drive uden for skydeområdet på vej ned, jetstrøm, vind osv.? Med hensyn til det første, så er vi sådan set allerede i gang med at forsøge at modellere de her oscillationer i motoren og vigtigst alt og gøre noget ved det. Og det er noget, som blandt andet Flemming og jeg har kigget lidt på. Og det vil der muligvis komme noget ind for på et tidspunkt. Ja, jeg kan svare på det sidste spørgsmål. Man kan jo snit drive ud af området, hvis man vælger at skyde i hvert fald sin hovedskærme meget, meget højt op, hvor du kan have forholdsvis kraftige vinde, selvom man jo ikke har en særlig stor densitet i luft. Det betyder selvfølgelig, at vi vælger jo at skyde vores hovedskærme meget, meget langt nede. Du har en skærm i hovedskærmen, som er det, vi kalder en drone. Det er bremseskærmen, som dels er med til at formindske farten. Men udover det, så har det selvfølgelig også et formål, at vi gerne vil have stabilitet på systemet, men det producerer næsten, hvad man kan kalde et kontrolleret frit fald. Det er selvfølgelig ikke et frit fald, for vi har en opbremsning, men det er mere eller mindre lige linje, vi går ned, hvor vi ikke driver noget, fordi faldskærmen ikke har et særligt stort areal. Og hovedskærmen, som kan lave et problem, at man kan drive ud af området, de kommer jo først i en højde, et sted måske mellem 3 og 5 km. Og derved så sikrer vi os med ikke det ude område. Men det er jo her, at FIDO, altså vores Flight Dynamics Officer, kommer ind i billedet. For det er jo netop det, der var lavet til det her formål, det er, at vi live hele tiden kan se, hvor vil denne her bandit lande, hvis vi vælger at for eksempel slukke motoren nu, eller skyde hovedskærmen nu osv. Så fortæller os altså hele tiden og giver os guidelines om det. Fordi FIDO inkluderer både motordata, altså thrust, den ballistiske bane, drag for drogue og hovedskærmens bevægelse. Så
Så det er selvfølgelig et tip, jeg aldrig kommer ud fra det her skydeområde. Men jeg vil sige, at kuren er, at man lader være med at skyde sin hovedskærm til det tydeligt med højt, men så ender man altså i kuren. Jens, mange tak til Thomas Pedersen. Ja, jeg hedder Sten, og jeg skal fortælle lidt om den monitor, som vi står og kigger på på missionkontrolsystemet Hjortø. Og der er en skærmbillede her, som det ser ud, når vi ikke har startet programmet endnu, og jeg vil lige gennemgå de elementer, der er. Men det er nogle lidt andre datavarer, vi får ned, end det, I har set tidligere på de her slides. Det er cirka 200 Hz, de bliver samlet med op i VCU'en. Her, der får vi sådan, når der svarer til en håndfuld datapakker i sekundet. Det er cirka 1200 bit per sekund, vi får ned. Men det er altså sådan rimeligt til at kunne vise forløbet af flyvningen. Og man skal hele tiden holde sig for øje, at det her, det er et operativt system, det er et beslutningsstøttesystem til Christian, for at se, hvordan flyvningen går. Og det har hele tiden været en driver fra i hvert fald Christians side af, at det skal være så simpelt som muligt. Jeg startede ud med at skove alt muligt 3D-renderinger på, og vise smarte vinduer osv. Christian gjorde korrekt opmærksom på, at det kan man ikke nå at registrere, når først skuddet over landkampstændelægen, den er brugt ud på Hjortø. Så det skal være så simpelt som muligt. Og det var altså resultatet, vi endte op med her. Og øverst har vi en tidsakse. Det er lige på herovre. Min favoritforkortelse, det er så AS. Det står for Auto Sequence Start. Og vi har PY for, hvornår pyroen starter. Og så har vi T0, og vi har MECO, og så har vi, hvis vi kigger nederst under baren der, så har vi separation, og hvornår drogene bliver skudt, og main parachute og booster parachute, og så slutter vi derude i 2 minutter. Men når vi kommer efter T0, så er det jo nogle estimater, vi laver, det er noget, vi regner med, vi skal. Og det er ikke givet, at det vil indtræffe. Så vi kører sådan set med 2 barer øverst, og hvis vi kigger øverst, så står der også separation og drogue og main parachute og booster parachute deroppe. Det er fordi, at vi prøver, mens vi flyver, at simulere 2 ting. Hvor lander vi, hvis vi fortsætter med, hvis vi siger for eksempel, at vi har brændt i 15 sekunder. Hvor lander vi, hvis vi fortsætter med at brænde i de sidste 15 sekunder? Det er det ene tilfælde, det er det nederste. Hvor lander vi derimod, hvis vi slukker motoren nu? Det må give 2 forskellige nedslagspunkter. Og det øverste, det er altså, hvor lander vi, eller hvor indtræffer begivenhederne, er estimeret, hvis vi slukker motoren nu. Og den, der kører nedenunder operationsbaren, det er den nominelle flyvning, som vi antager på former, hvor vi brænder i 30 sekunder. Så har vi herovre i venstre side 3 tal. Det øverste, det er højden. Det næste, det er den estimerede apogee. Og hernede, der har vi hastighed. Så countdown-klokken hernede, der er det grønt kontrol til at styre countdown-klokken der. Og så har vi 3 knapper, MECO, DROGUE og SHOOT. Og det er fordi, vi ikke har noget feedback. Så når Christian han trykker MECO, eller DROGUE eller SHOOT, så går det op til raketten. Men vi får desværre ikke i denne her omgang noget feedback ned. Så en af mine opgaver, det var for at få lavet de her beregninger, det var, at når Christian trykkede MECO, så skulle jeg gøre det også på den knap der, og tilsvarende med Brooks og Shoes. Det laver vi bedre næste gang. Så er der herovre, der skal vi vise på et meget detaljeret kort, hvor vi er henne i flyvningen. Og lige nu er der bare placeret sådan en firkant og en cirkel og et kryds oven i hinanden. Trekanten af rummet der, I ser, er en ESD-139, der er plottet ind. Og så har vi nogle tal, vi kunne alligevel ikke bygge for at score noget på. Øverst har vi LOX-ventilen, hvor åben er den. Og den siger, jeg får et tal ned, der hedder 641, så er det 0. Så det er kalibreret skævt det her, det er derfor, der står minus 42% i åbning. Det er fordi kalibreringen pt. Er forskellig.
Så er der LOX og Chamber Pressure målt i bar. Så har jeg sat ind her Miku, Pro og Parachute, der står No nu. Men efterhånden, som man trykker på de knapper der, så står der Yes. Så kan jeg se, om jeg har fået gjort det. Så er der Impact Downrange. Det er altså det estimerede downrange, ligegyldigt i hvilken retning. Man kan sige, at det er radius af den cirkel, man danner på kortet derovre. Og så er der Lat-Long-koordinater for, hvor er raketten nu, og hvor er impact, det estimerede impact, i lidt bredde grader. Og det er jo sådan så, at Flemmings IMU, den befinder sig i sin helt egen lille verden. Den har sit aktialsystem, som kan dreje, og det ved den sådan set ikke, den gør. Det ved ikke, den står på en MLP, der kan dreje. Så hernede der har vi mulighed for at justere den heading, lige før skuddet går på, hvor drejer MLP'en henne. For jeg skal mappe fra Flemmingsdata ned til koordinater, der er nord, syd, øst og vest osv., altså på længdebreddegrader. Så er der time to impact og theta og phi. Det er nogle hældninger, jeg får ned. Og det her det er noget rådata, jeg får ned, for jeg ville godt lige have, at jeg kunne se, at der overhovedet skete noget. Og så har vi en bit, der hedder flying, som går over alle datapakkerne. Og det er sådan, at Flemming registrerer, at nu er vi begyndt at flyve. Så kan vi også se det på, på skærmen. Det var ikke den mest vigtige information, opdagede jeg meget hurtigt. Og så er der marktallet hernede, som jeg synes kunne være sjovt at have med, og en sys-tegn op for raketten af. Det er meget nørdet, og vi når helt ned i det specifikke her, hvor jeg laver lidt statistik over, hvor mange pakker har jeg modtaget, hvor mange er smidt væk, og hvor mange tætiums validering og sådan noget der. Det er meget nørdet. Der er lige en slide til, som skulle illustrere, hvordan det kunne se ud. Og det er altså bare en simulering, jeg har kørt, så det er ikke rigtige data. Men vi har i det her tilfælde, der har den altså fløjet i 17 sekunder, og vi buller deropad. Vi kan sige, at tallene det øverste, det var højden i meter. Det er bare et par kilometer. Vi har nu en beregnet apogee, altså toppunkt af banen på 13.935 meter, og vi flyver med 275 meter per sekund. Og det er ikke opad, det er den samlede hastighed. Så har vi tilføjet trekanten her, som indikerer på en åbent enkelt måde, at vi er på vej opad eller nedad. Tallet, der står inde i trekanten, det er, hvornår, hvor lang tid er der til apogee. Fordi det betyder for, hvornår Christian han skal gøre sig klar til at lave separationen og skyde faldskærm. Og lige herovre, så har det jo så flyttet sig lidt. Nu her i denne her fremstilling, der har jeg givet den vindhastighed på 20 meter per sekund. Og det vil vi selvfølgelig aldrig skyde i så kraftigt vind. Det er bare for at få banket ting lidt ud af. Og der ser vi så forskellen på de to baneberegninger, der bliver lavet løbende. Krydset med radiuscirklen omkring. Den viser, at hvis nu vi fortsætter efter de 17 sekunder med at brænde ind til det nominelle miku, altså de 30 sekunder, hvor lander vi så? Det viser krydset. Firkanten, den viser så, at hvis du trykker mikroen nu, så får vi en ballistisk bane, og så antager de her skærmene bliver skudt ud på de tidspunkter, der står heroppe. Når man skal beregne til noget, så er man lidt nødt til at gøre sådan nogle forestillinger om, altså nogle antagelser om fremtiden, og de bliver så skudt ud i nogle 10 sekunders intervaller efter separationen. Men det er altså de to krydser, der ligesom kan give Christian informationen om, at nu er vi på vej ud her. Hvis nu krydset kommer ud fra ISD 139, så er det måske ikke, hvad skal vi sige, det er ikke nogen katastrofe endnu, fordi det er spørgsmål om, hvor vi lander henne. Det er jo et estimat for, hvornår vi lander. Det var det, Christian lige bevarede, og så kan man for eksempel lade være med at skyde hovedskærmene så hurtigt. Man kan simpelthen lade dem falde mere lort ned i længere tid. Og da vi får data ned hele tiden, så vil krydset rykke sig ind i området igen, hvis det var tilfældet. Ja, et sekund, hvis jeg lige vil sige, vi kører. Det er altså en simulering, der bliver ikke skudt nogen kære endnu. Hvis det kan.
kører vi derud af, og det var sådan noget i den her stil med nogle andre tal, der står og kører derud af. Og pænt til, ser det jo sådan rimelig simpelt ud, når man bare står og kigger derovre, men min egen personlige erfaring var, at jeg kunne holde øje med at se et tal. Jeg stod og kiggede på det der downrange, og så lige det krydset der. I virkeligheden er det måske nok lidt for kompliceret at stå og kigge på, når det hele går løbet derude. Altså. Ja, det tror jeg, hvad jeg var, hvad jeg havde. Jeg har altså et spørgsmål. Og det er så meget for du skulle følge. Hvordan er evalueringen efterfølgende? Ja, jeg har også et spørgsmål til det her. Hvordan er den efterfølgende evaluering? Hvordan synes Christian og Sten, det her virkede i praksis? Fordi vi har jo set i hangar mange gange blive simuleret, men hvordan virkede det her i praksis for jer? Virkede det, som det skulle, eller skal det laves helt om, eller hvordan var det? Jeg synes, at det virkede godt, men som jeg også lige antydningsvis sagde her, altså det skal bestemt ikke blive mere kompliceret, det skal ikke måske nok blive mere simpelt i sin fremstilling, har jeg gået og tænkt det over. Ja, der er ingen tvivl om, at, at Fido her redde vores godt fuldstændig. Altså, det var den, der gjorde, at vi med det samme kunne se, at vi havde en dagmængs, der var enormt bare efter det her tidspunkt. Og det, at vi kunne slå motoren, og kunne separere og skyde skærme, og derved så virkelig en gennemprøvning af alle de tekniske ting, vi var ude efter, og har det rumskibet tilbage. Så Fido gjorde sit job, men jeg gik måske nok også den fejl, at jeg havde det ene øje på raketten, og det andet øje dernede. Et øjeblik. Man kaldte det nysgerrighed, eller tjusk. Jeg skal nok rette ind med, for jeg ved, at mine øjne er på den der, og intet andet. Den skal helt klart signaliseres. Det er der ingen tvivl om. Vores plan er jo, at vi senere hen, vi så begynder måske at dele det lidt op, sådan så at alle de data, der står der, som nogle af dem er interessante for mig, de fleste af dem ligegyldige, men de er interessante for andre, og de er vigtige for andre, og de er også enormt vigtige for os under processen, og det du sagde der med flying true or false, der var ligegyldige bare, var absolut vigtige. Og det var der, Flemming fandt ud af, at vi havde et INS-system, som rent faktisk skulle ligegyldes, og det gjorde, at holdet her skulle op igen en ekstra gang. Men de ting skal væk derfra, så Fido bliver Fido. Det er et downrange-program, og det er det, det skal være. Det skal gøres simpelt, meget simpelt til det, og så skal vi andre sætte det. Men jeg synes, at programmet her er et eksempel på den styrke, som CS har. Fordi da vi på et tidspunkt ikke rigtig vidste, om vi havde vejen eller ej, fordi vi måske ikke skulle noget i Rusland, så stod vi jo der og skulle vurdere, at vi tog skyde blinde derude, og hvad havde vi så? Og efter en kort snak, så kunne Flemming jo række hånden op og sige, at man havde jo sin INS, og Thomas Scherer kunne række hånden op og sige, at jeg har jo et muligt til luften, jeg har lige lavet i morgen. Og Sten kunne sige, at det er sådan, at jeg lavede 10 minutter. Det tog så godt en længere tid. Men inden for en halv time gik det op for CS, at sådan et system her, det havde jeg altså kapacitet til indhavs at lave. Det er så det, jeg blev skabt, og i løbet af de måneder, der gik, så blev det bygget, det blev udviklet. Og det synes jeg var en fantastisk proces at se, og det er et system, som vi vil være dybt afhængige af fremover. Så jeg er meget, meget glad for. Hvor godt det er helt praktisk i forhold til, hvad I beregnede, at hvor I beregnede, at nedslaget skulle være, og hvor I rent faktisk skulle hen, fordi at nogle af forudsætningerne må være regnet ned i, hvad I kan have skabt. Ja, det er rigtigt. De baneberegninger, som I laver, hvor den så antager, at nu bliver skærmen beskudt, og jeg fik trykket på drone knapperne og parachute knapperne der. Det vil gå fløjten, fordi programmet her kan ikke beregne, at skærmen bliver flået i stykker. Så det vil være, det er forkert. Men også det på opdagen? Ja, jeg så godt, det var forkert, men altså, det går så stærkt, så det, programmets rolle er ligesom ved at være udspillet. Når de tænker i en trakter der, så kan man kun vente på, at den falder ned. Undskyld, ja. Jeg har et spørgsmål fra. Jeg vil lige slutte med den svar der, der var på spørgsmålet om de her forudsætninger, der vejer ned, når den misfunktionerer. Hvis lige pludselig, når faldskærmene ikke folder sig ud, eller fejlfunktionerer, så bliver downrange uværligt mindre, end den ville have været, hvis de fungerede. For det
Fido giver os, det er en worst case billede situation. Og det er det, vi er interesseret i, fordi det her apparatur, hele det her system er sat op til at undgå at flyve ud af SD-134, af det område til landet. Jeg har et spørgsmål fra bloggen. Hvad er range på filotelemetri, og hvad sker der længere op på tabeltelemetri, når raketten er uden for visual range? Hvad der sker ved tab af telemetri? Jeg vil egentlig bemærke, når man kører programmer, hvis data stopper, og vi kan prale lidt med vores tracking-system i form af Jakob Hansen, han spurgte faktisk raketten hele vejen. Og der var 1,2 sekund, hvor vi ikke fik data. Det er det maksimale, hvor vi ikke fik data. Men hvis vi ikke får data i en periode, lad os sige på mere end 2 sekunder, så kommer der til at stå et stort fedt i deroppe. Og det betyder, at nu kører vi på estimerede data. Så programmet vil opdatere skærmen med højde og downrange løbende, men altså på estimerede data. Og hvad var rækkevidden på, på signalet? Skærmen, tror jeg, det er skærmen. Ja, den er ikke lang nok. Det bliver forbedret. Skyde, hvis I ikke har arbejdet med en klare med filen, som kan se ud nu. Kan du lære noget? Hallo? Det ved jeg ikke. Jeg vil selvfølgelig ikke lige svare på det, som jeg helt rigtigt at sige det, som de gør eller ikke gør. Vibel er et interessant spillet, fordi at med den, så kan vi selvfølgelig få sammenlignet data med os. Det gjorde vi også i år. Og vi måske ikke kombineret, at vi kan klare os. Jeg ved det ikke. Men Vibel er stadig en interessant spiller, og ja, det jeg mangler egentlig at se, det er egentlig at se simuleringen af den, der kører i forhold til det, der sker i virkeligheden. Ja. Og før jeg har set det, så ved jeg ikke rigtig, hvor meget jeg stod mig på, hvad vi får ud af den der virkelighed. Men jeg har det, jeg fornemmer, og det, jeg oplevede derude, det jeg så, fordi jeg så dernede omkring de der 7-8 km downrange, da jeg slukkede motoren, og Folle hjalp til med at råbe, hvor slukker du fandme. Det var det, der skete. Så jeg har ikke noget lige nu i mig, der siger, at vi ikke kan klare det selv og ikke gøre det selv. Og det er også det, vi skal frem. Men Vibe vil være stadig en interessant spiller på lært eventuelt. Men det er en helt anden historie, og den kan vi tage altid bag på det her måde, når vi kan rykke over. Ikke et spørgsmål til Rinsik. Hvad sker der, hvis I ikke får vores signalet op, så igen? Det kan jeg godt svare. Det er Rinsik spørgsmål. Hvad sker der? Hvad sker der, hvis vi ikke får et abortsignal op til raketten? Ja, det er meget kritisk. Der er egentlig to måder at operere en stor raket på. Der er faktisk kun én måde at operere en stor raket på. Der er to måder at operere raketter på. Enten så laver man dem så små, så de ikke har energi til at flyve ud af det skydefelt, man nu har. Eller også, så må man lave et abortsystem, som man er sikker på virker. Jeg kan ikke sige det mere enkelt end som så, så må man lave et abortsystem, der er sikker på, man er sikker på det. Hvis vi tager en ekstrem case, hvis vi har en eller anden raket, som er en satellit launcher, det kunne være en rumfærge eller det kunne være en raket, så gælder der jo, at hvis vi er helt krakenske, så er raketen, den har en global rejde. Det vil sige, i princippet kan, hvis den går ud af kontrol, lande hvor som helst på jorden. Så hvis vi skal følge den der simple model med, at vi må rydde det område, hvor der er mulighed for nedslag, så skal vi jordens befolkning til målet, hver gang der er en Ariane-raket, der går op. Det kan vi selvfølgelig ikke. Så den eneste vej for os, det er at udvikle et pålideligt abortsystem. Nu sagde Thomas for et øjeblik siden, at han ikke synes, hans rad havde tilfældig rækkevidde. Jeg tror, Thomas skal uddybe det lidt, fordi faktisk så kører vi med rækkeantennen, som forstærker signalet et antal dB. Det er ikke mit område, det her. Og han kører med en meget stor sendeeffekt, heller ikke mit område. Men det er ikke andet i aften, vi snakkede om muligheden for at sende et signal op til raketten og slukket. Og den indikation, jeg fik der, det var, at det kommer igennem. Det tror jeg, vi skal have Thomas til at lige belyse. Og det korte og lange er, at vi skal have en uendeligt pålideligt abortsystem, lige så pålideligt som flyverens bort. Jeg tror, vi skal have Thomas til at sige noget om det. Jamen, det er fordi, I blander opling og downlink data sammen.
Det her er jo downlink data, som kører med en lav baud rate, med en lav sendestyrke, og som ikke havde rækkevidde, som vi ønsker os i fremtiden. Det er noget, der bliver forbedret på. Men uplink data, det er det, vi bruger til at styre forhændet, og til at abortene separerer og udløse faldskærmer og den slags ting og sager. Der sender vi ekstremt kraftigt. Vi har en, vi sender med 8 watt, vi har 10 dB's gain i antennen. Det svarer til at sende 80 watt fra en kvartbølge antennen. Til sammenligning kan jeg fortælle, at de samme systemer, der flyver hobbyfolk med deres hjemmebyggede modelflyver 50 km væk, så de kun sender 500 milliwatt på en kvartbølge antennen. Så jeg vil tro, at vi har adskillige 100 km margin til oplægget. Og det er simpelthen det, vi har gjort. Det er at overdrive for at være sikker på, at vi kan slukke, og vi kan aborte, og vi kan styre, hvad vi kan. I Marco, I forud, har der været et backup-system? Har der været et backup-system, hvis nu trods alt, siger jeg? Ja, time-out. Time-out, godt. Ja, er det disablet for den her flyvning? Og et andet spørgsmål. Indhenter I forecast på højdevind, når vi har taget højde for den? Det der spørgsmål. Så det jeg glæder mig at stille lige præcis det i dag. Selvfølgelig kan man lave sådan nogle time-out-systemer. Sådan noget eller watchdog-agtigt noget på radio. Men det er bare så farligt, så vi har vurderet, at vi vil hellere gøre det, at vi overdriver så markant med vores opringningssignal, så vi ikke har et selvtænkende system, som gør noget som helst overhovedet på egen opfordring. Alt skal ske fra vores opfordring, fordi vi ved, at vi ser, hvad vi gør på jorden. Og så har vi så bare overdrevet totalt på oplægningen. Jeg vil også godt komme med en ting for dig. Tak skal du have. Thomas har argumenteret vel for det med, at vi skal sende et aktivt stopsignal. En af de ting, Thomas har taget, Peter, du har beskrevet rumfærgens vehicle destruct system i en blog. Du tror ikke, at de hele tiden sender til rumfærgen, lad være med at springe i luften, lad være med at springe i luften, lad være med at springe i luften. Nej, det grunder ikke. De sender selvfølgelig kraftigt, de sender selvfølgelig kodet, de sender selvfølgelig med gennemtænkte systemer, og det er selvfølgelig ikke den samme person, som kører missionen for NASA. Det er ikke flight directoren hos NASA, der står med den røde knap, eller med fingeren med den røde knap. Det er en officer fra amerikansk flyvevåben, som har beslutningen om, at nu springer den her rumfærge, dens besætning og alt dens dele i luften. Det har jeg tror den enkelte gang i Challenger-missionen, hvor Challengers forlis, hvor de to fastmasterforkerte fortsatte efter, at selve rumfærgen og dens eksterne tank var brugt op. Der vidste man, at det havde ikke nogen betydning for astronauternes muligheder for overlevelse på det tidspunkt. Det var noget, der går meget hurtigt, men det er den eneste situation, hvor det har været. Og det har selvfølgelig været et signal, der har sendt op stop med de her booster-fængretning, som man opfattede som krisen. Vi vil formentlig komme til at diskutere det her meget længe, rigtig meget. Og det, der er så ganske ekstraordinært, er, at det ligger hos os at lave det, vores ansvar at lave systemer til radioudløst stop på den her raket. Det er ikke myndighederne, det er danske myndigheder, der skal måle, om vi gør det rigtigt. De siger, at de skal holde ind for den her boks basta. Hvordan de vil gøre det, det er jo I om, de skal. Så vi er der i en meget speciel situation, fordi vi skal udvikle systemer, der er afhængig. Hvis vi kommer til et punkt, hvor vi ikke synes, vi kan det, så har vi en ekstra mulighed, som desværre er kostbar. Men det er sådan, at hvis vi bevæger os væk fra SD-139, hvis vi bevæger os ud i det åbne internationale farvand, det vil sige uden for 12 sømilegrænsen, og det vil sige, hvis vi skal være helt krakilske, uden for 200 sømilegrænsen,
så er der ikke længere, så skal vi ikke aflyse et område på samme måde, så skal vi oplyse vores intentioner til nogle internationale myndigheder, som sørger for, at der ikke er flytrafik i området. Og vi skal selv også stadigvæk se, at der ikke er nogen skibe, men der er ikke nogen noget med, at vi skal afgrænse et bestemt område, så kan vi tage et område med 200 km radius et sted i Atlanten. Måske ikke fald territorialt i Atlanten. Men vi vil jo gerne øve, og derfor arbejder vi indtil videre med ESD 139, og som jeg håber, jeg får indtryk af alle sammen i aften, så er Rain Safety vores hjerte på. Det er derfor, vi har udviklet FIDO, det er derfor, vi har et navigationssystem på raketten nu, det er derfor, vi har opgivet downlink og alle de her ting, alt sammen, fordi vi gør alt, hvad vi overhovedet kan, for at være fuldstændig sikre på, at vi ikke ryger ud i det tomme hav, der ligger udenom 139. Og det må vi ikke glemme, der er jo masser af, skulle vi snuble, skulle vi komme udenfor, så er der bare blot vand stadig. Det er jo ikke sådan, at der ligger en herre skibe helt ude ved kanten. Så der er ganske gode muligheder for, at det her ikke går galt. Tak. Yes, jeg har lige et spørgsmål her. I al sin enkelhed, hvad sker der så, hvis modtageren i en område på rumskibet ikke virker af en eller anden ja, så kan vi ved ikke også, altså hvad sker der, hvis bremserne ikke virker i vores bil? Ja, så dør vi. Og så er det rigtig meget. Vi har selvfølgelig prøvet at udvikle de her ting, sådan, så de ikke går i stykker. Vi har jo to modtagere i vores raket. I hver sin halvdel har vi separate modtagere og separate styringsenheder. I den ting, som der var vigtig for os, som altså var turbobrare, der har vi oveni at have ting dobbelt, så har vi altså dobbelte batterier, og vi har dobbelte styringsbokse. Alt hvad der er pyroteknisk, som der udlyser, alt er lagt dobbelt, og dobbelt stik, dobbelt, ja, alt er dobbelt. Så du kan klinde hvilken som helst ledning, du har lyst til, inden vi skulle flyve, og så ville vi stadig kunne flyve. Det er jo rimeligt. Og oveni det her med sikkerhed, nu snakker vi lige om det her watchdog-system før, som er udmærket det, som mange bruger. Men kunne I forestille sig, at vores radiosystem til at starte hele raketten også skulle være altså omvendt låst, det vil sige, du må ikke flyve, du må ikke flyve. Og så har vi lige pludselig ikke noget radiosystem, og så flyver den. Nej, så selvfølgelig er det en positiv aktiv spiller, vi sender. Så det var det, jeg vil sige. Jeps, er der et sidste spørgsmål på falderevet? Meget simpelt. Hvor stort er området i grunden? Hvad er målet på det? Spørgsmålet var, hvor stort er området i ESD 139? Ja, tak. Ja, ESD, hvad er det, der ikke er? Kan du høre mig? Nej. ESD 139 er et af de største militære områder i Danmark. Det er ikke valgt, fordi det er et militært område som sådan. Det er valgt, fordi at, der er en præcedens for, at man kan udsende varsel om, at området er aflyst, det vil sige afspærret for trafik. Det måler i sin totale udstrækning, det som Søfartsstyrelsen rigtig foreslår os på. Det måler 70 km i længden og 35 km i bredden. Vi har valgt kun at aflyse den sydlige halvdel af det, fordi i det område, der har vi adgang til at flyve til uendelig højde. Vi kan godt få aflyst hele området til uendelig højde, altså både ESD 139 og 138. Men så skal vi snakke med nogle svenskere, fordi det er under svensk luftterritorium. Det kan vi gøre, og det vil vi måske gøre næste gang. Men det vi egentlig gør, er jo, at vi stiller os i midten af skydeområdet og skyder lodder op. Og bekymrer os sådan set ikke, om vi flyver til højre, venstre, nord eller syd. Og derfor har vi valgt at sige, at vi kører med en radius-tankegang i stedet for. Man kunne godt forestille sig, altså årsagen til radius-tankegang, det er fordi, at vi har svært ved at placere Sputnik i en bestemt hænding med en vinkel ind i skydeområdet. Hvis man står på skydetrækken Bore, så skyder man morterer, så stiller man sine morterer, så den sigter ind i området. Det vil sige, at man får meget bedre plads, fordi man ved, at morterskuddet går ind i området. Vi står i midten og skyder lodder op og tager så at stå i det på. Så det er altså fordi, at vi ikke regner med, at vi med en C-launch, der kan bukke til alle, der kan bygge til alle sider, kan bestemme hvilken retning vores skud går. Derfor lander det godt. Men på sigt, når vi har aktiv styring, så er det jo bare et spørgsmål om at sige til Flemming, at efter 10 sekunder slået af opstigning, så vil vi godt have pitch på constraint. Og så tager vi en kurs, om vi kan
kom til det punkt, det er så et spørgsmål, men det vil betyde, at vi kan udnytte områdets længdeakse, som er 70 km, og så kan det pludselig godt se ud, som om vi godt faktisk kunne flyve 120 km turen derude, fordi vi har 70 km daglængde fra livet af. Jeps, og så kommer der aller sidste spørgsmål hernede. Helt afsluttende. Hvor var I lande, hvis ikke Christian havde slået? Nu landede vi jo godt 7 km fra centrum af området. Områdets radius, som vi bruger det nu, er 14 km. Hvis ikke motoren var blevet slukket på det her tidspunkt, så er det overvejende sandsynligt, at vi havde haft vi havde fået et ballistisk implant, som også havde været inden for området. Så det, at vi havde en command shutdown på den her motor, var faktisk ikke strengt nødvendigt for at flyve området. Havde vi ikke slukket den, så havde vi stadig landet indenfor. Men det er en umådelig vigtig ting, man har gjort. Vi har over for os selv i allerhøjeste grad, men også over for de, der kunne være bekymret i land, demonstreret for første gang i amatørraketens historie, at man kan tage beslutning, mens raketten er i luften, om at ændre sin mission og gøre noget andet, end det man har tænkt sig. Vores kolleger i andre raketklubber, de sender jo faste raketter op, og når skuddet er gået, har de ikke nogen radioforbindelse til, og de har ingen mulighed for at gøre noget ved, hvad der sker. Så på den led, så har vi fået nogle ekstra hånd til at trække ind, fordi vi kører med nogle motorer, som vi har mulighed for at afbryde, og vi har behov for. Jeps, og med det sidste spørgsmål, så vil jeg sige mange tak til Sten Andersen. Så er planen egentlig, at Peter og Christian vil holde en 4-minutters pep-talk, introduktion til den nære og den fjerne fremtid. Pep og pep, det var jo fordi, at vi gik lidt over tid. Det var også skønt. Jeg synes, det var fantastisk at se det her i dag, og det var fantastisk at høre det fra en masse andre CS'er end de sædvanlige to giraffer. Og jeg må sige, for mig er det første gang, jeg ser meget af det her. Så jeg er blevet lige så kloge som forhåbentlig alle andre her i salen og så videre. Jeg kan nu også forklare for dig derude, hvad der ikke er sket, fordi det har jeg ikke kunnet sige dig om i sidste måde. Vi vil jo godt lige hurtigt prøve rundt lidt af med, fordi det vi har set i dag, det er noget, der er sket, det er noget, vi har gjort, og det kan vi være glade for, fordi det har været en stor succes, men altså, vi skal se fremad, og herfra, der kører toget rigtig, rigtig stærkt. Vi er kun lige begyndt, det her er jo egentlig kun toppen af isbjerg, og vi er kun lige begyndt at få noget i luften og begyndt at have nogen styr på det og vide, hvor vi skal hen. Og CS, og i øvrigt også CSS, er begyndt at udvikle sig som nogle organisationer, der internt er begyndt at have styr på tingene, uddelegering af opgaver og folk på forskellige ansvarsområder, så det er som om, at tingene begynder at tage ekstra meget frem. Jeg vil egentlig ikke rigtig begynde at fortælle noget om, hvad der skete med rumskibet. Det kan man altid gå lidt ind og kigge på, og så kan vi snakke om det, hvis det er, fordi det synes jeg ikke rigtigt, at vi lige skal presse ind her. Men jeg vil selvfølgelig gerne fortælle, at det rumskib, vi har derovre, det er den første i rækken. Det var jo prototype på det at sætte et menneske ud i rummet, og i hvert fald en dukke, som vi jo har stadigvæk. Og den dukke kan vi ved med at skyde af, indtil at vi mener, at nu kan det være smart at skifte den ud med personen, der står her til venstre for. Rumskibet vil fortsætte ved at være nogenlunde det, vi kender derovre. Hvis nogen af jer har læst blog, så vil I se, at der kommer en ny type, som har skiftet navn. Og den har skiftet navn, fordi man skifter type. Det er så en kutyme. Og jeg beklager meget, at jeg ikke har valgt et navn fra en dansker. Der kan jeg forstå, at der er nogen, der har synes var helt uhørt. Men altså, jeg har gjort det, fordi at den er opkaldt efter gud, der hedder Max Faget, som er den helt store legendariske rumskibsbygger. Den udvikling er i fuld gang, og det er selvfølgelig noget, der foregår løbende med, at Peter laver sine ting, fordi vi skal jo være klar igen i virkeligheden derude i fremtiden. Og udover det, så vil I også opleve, at CS er blevet grundlagt med tanken om at prøve noget nyt, have det sjovt, udfordre sig selv, udfordre andre, og få andre til at være med til at udfordre sig selv og udfordre dem, de kender og deres naboer. Så derfor så er det også meget vigtigt for Peter og mig, og i øvrigt også for resten af CS, at sørge for, at vi ikke bevæger os for meget ind på en
meget, meget snæver bane, som er, vi skal den vej, og ved, hvad vi gør, og nu er det sådan her de næste 10 år, svejs, skære, skyde. Vi skal huske, at det er at eksperimentere og lave nogle ting, som vi kan lære af, og prøve noget, som vi ikke vidste, at det var det, vi kunne lære af. Så jeg vil også opleve, at det næste år, der vil der opstå nogle ting, og der vil komme nogle tiltag, så vi måske tænker, det er også godt nok tosset. Men det gør vi, fordi at vi lærer af det, og bliver kloge, og det er det, CS er. Det er ikke anderledes, end at man måske hørte om, at det her projekt startede første gang, men man også tænkte, det er også godt nok tosset. Nu er vi jo alle sammen blevet vant til det, og nu synes I, det her sikkert er helt normalt, og det er fint. Og nu er det ved at være lige så kedeligt, som alt det andet fint. Så derfor så er det vigtigt for os, at vi bliver ved med at være tosset og lave tosset ting. Så det vil I også opleve det næste år. Så bær over med os, når I i den kommende periode finder ud af, hvad der også kommer til at ske det næste år. Vi vil ikke afsløre noget om, hvad det er, men det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg tror, jeg overskrider en ting. Ja, jeg har den glæde og ære at få lov til at have sidste ord her i aften. I aften har været en rejse ind i den teknologi, som ligger inde bag det, som vi ser som disse fantastiske fotos af Liftoff. Det har været en rejse ind i den matematik og den fysiske teori, som holder det hele kørende. Og det synes vi, der er lidt nørdet, jo, er helt fantastisk. Jeg har enormt meget nyt gennemgang, der har været fra de forskellige mennesker, de forskellige eksperter, som virkelig bygger og kender. Men når alt er sagt og gjort, så skal vi alle sammen huske, at vores projekt her jo ikke handler om maskiner først og fremmest. Det handler om mennesker, og det handler om drømme, og det handler om at turde gøre det mulige, og bruge alle de evner, som vores Herre har sat ind i vores hænder og hjerner. Og det er det, vi prøver på hele tiden. Så jeg vil sige tak til jer alle sammen i dag, fordi I er kommet her i aften og har støttet os. Bare igennem at komme og lytte til vores beretning, og høre alle vores nørdede tal og alle vores nørdede kurer. Og stort tak. Fordi jeg har lyst til at komme. En ting her til sidst. Jeg synes lige, vi skal have vores forskellige teknikere op. Dem, der er fra CS, skal I ikke lige komme herop, så I kan se. Dobbeltfart på med din hjælp, både med dine hænder og din hjerne, og jeg håber ikke, du har tænkt, at det var spild af 6 måneder af dit liv, at skulle en praktikperiode af, men det har været fantastisk at have, og jeg ved, at det er meget, meget svært at finde, ikke? Jeg ved, at det er praktikant, men findes ikke ligesom dig i hvert fald. Men jeg synes i hvert fald, at vi også lige skal give en lille hånd til Jakob her. Den her skønne aften. Så ellers tak for jer.